er det første dag på projektet, og Josefine og jeg havde delt spørgsmålene op, så vi sådan skulle lave lidt hver. Og det havde vi begge to lavet, så det var rigtig godt, og vi skrev videre på synopsen og planlagde, at vi skal lave resten af ugen. Og så prøvede vi at komme i kontakt med nogle af dem, som vi godt vil have udtalelser fra. Så nu venter jeg bare svare på dem. Og så det er egentlig meget godt. Men vi skulle måske lige have lavet lidt mere. Men det er fint nok. I dag er første dag på projektugen på Diamanter, og vi havde i fredags havde vi sådan indgået en aftale om, hvad vi skulle lave hjemme. Og Celine, hun skulle lave viden- og dataspørgsmål, og jeg skulle lave forklaringsspørgsmål. Og så da vi kom i skolen, så sammenlignede vi lige lidt og var enige og rettede hinandens og sådan noget. Og så har vi så gennemgået, hvordan vi sådan skal lave den der synopse. Og sådan noget, så ja. Så altså, vi er blevet enige om, at vi nok ikke er så gode til at arbejde sammen. Så nogle gange kan vi godt blive lidt for ukoncentreret. Så vi gik lidt tidligt hjem, fordi at det er lidt nemmere at arbejde for sig selv, fordi så bliver man lidt mere koncentreret. Men ja, det er en god idé. I dag er det tirsdag, det vil sige anden dag på projektet. Og vi havde jo lavet nogle ting i går, hvor vi så planlagde, hvad vi skulle lave i dag. Og vi havde skrevet til en politiker, og en, der var med i Rødstrømbevægelsen, om hun ville være med. Det ville hun desværre ikke, så hun skrev, at vi bare kunne læse hendes bog. Så nu skal vi have fat i nogle andre mennesker. Så det var lidt træls. Men til gengæld, så har vi fået lavet helt vildt meget i forhold til i går. Og ja, faktisk så meget, så vi faktisk glemte at spise. Så det må vi lige huske i morgen. Men ellers så går det rigtig godt, og vi har egentlig sådan styr på det meste, og vi fik også kort vejledning. Men vi havde ikke brug for så meget vejledning, for vi har totalt tid på det. Og så var det vist det. I dag er det tirsdag. Og mig og Celine, vi mødte klokken 8. Og så har vi formuleret de der spørgsmål ind i selve synopsen. Og vi har arbejdet rigtig meget i dag. Vi har faktisk koncentreret os helt vildt godt. Det har jeg slet ikke regnet med. Og så har vi fået fat i en aftale med borgmesteren. Han er måske ikke lige den, som man tænker kvinderettigheder med, men han var sådan lidt vores eneste håb. Og ham skal vi møde i morgen kl. 12:30, så det glæder vi os til. Og så har vi fået styr på vores milepæl, som Celine vil sige. Ej, vi har fået styr på vores tidslinje, som ja, så har vi sådan også lavet vores noget produkter, sådan nogle plancher og sådan noget, med motto og sådan noget. Det blev helt vildt flot. Ja, vi har lavet helt vildt meget i dag, og det er jeg ret stolt af. Hej! I dag der mødtes Josefine og jeg op på skolen her kl. 8. Og vi har fået skrevet videre på vores synopse, og vi har lavet rigtig, rigtig mange ting til vores fremlæggelse. Og så var vi op og interviewe borgmesteren, Knud Erik Hansen. Og vi samarbejder rigtig, rigtig godt sammen, og er enige om de fleste ting, og har det rigtig sjovt, og vi har faktisk fået lavet rigtig mange ting. Så det er en god dag. I dag har mig og Celine lavet videre på synopsen, og vi har fået styr på de sidste ting med hensyn til spørgsmål til den der opgave, ting til opgavesbesvarelse, og så har vi ja, vi har og så har vi taget nogle billeder til nogle af vores produkter, og vi har fået styr på vores interview med borgmesteren, og han var rigtig sød. Nede hos borgmesteren, og er vi rigtig glade, fordi han var rigtig god til at svare på spørgsmål. Han var virkelig flink, og han besvarede spørgsmålene rigtig bredt. Så vi er super glade, og der er masser at arbejde med. Ja. Hej! Ja, vi har et godt samarbejde. Ja, hun er rigtig sød at arbejde sammen med, og vi kan godt koncentrere os, selvom vi til tider har det lidt for sjovt, selvom altså, vi er gode partnere.
I dag er det sidste dag inden vi skal aflevere. Ja, det er torsdag. Og vi er færdige med synopsen, og den er klar til aflevering, altså når den er blevet printet. Og vi synes selv, at den er blevet rigtig god, så det håber vi selvfølgelig også. Og Josefine er ved at arbejde rigtig, rigtig hårdt i dag, synes vi også. Og har lavet en del hjemme også til i dag. Men vi er faktisk lidt stolte over, hvor meget vi egentlig har fået lavet. Og vi samarbejder virkelig godt sammen i dag. Og så er det ellers gået godt hele ugen. Og vi har fået lavet det, vi skulle lave. Selvfølgelig er der nogle ting, som vi havde ønsket. Vi kunne, altså nogle mennesker ville gerne ville have interviewet, men det har så ikke lige plads at gøre, fordi de ville ikke være med. Men så var vi jo oppe og snakke med borgmesteren i går, og det var rigtig godt. Så nu skal vi lige have flettet de der film sammen, og computerne, de gider så ikke. Men det skal vi nok have fikset, og logbogen skal vi nok også lige have fikset færdig, når vi lige færdig med til i dag. Så ellers er det gået rigtig godt. Og så hvis vi nu kommer til at komme til en dag, så det kan jo ske. Men ellers synes vi, det er gået godt. Så ja, det var ligesom det. Hej! I dag er det torsdag, og vi er faktisk blevet færdige med synopsen. Den er blevet ret god. Jeg ved ikke, der er lige en eller anden person, der foran mig. Okay. Den er blevet ret god. Ja. Og at vi synes, den ser meget professionel ud, så vi regner med ret meget i karakterer. Og så har vi lavet tidslinjen færdig og printet billeder ud og lige kreativeret den, gjort den kreativ, dekoreret den, og så ja, dekoreret den, og den blev rigtig god, fin, og der er helt mange, der kommer hen og sagt, den fra deroppe er fin. Så det regner vi med. Og så har vi lige øvet og sådan noget, så vi har kutte og sådan, og vi har ligesom, vi mangler lidt med fremlæggelsen, men ellers er vi god. Og så skal vi bare lave noget på filmen, fordi vi skal have lavet den her film. Til fremlæggelsen, den mangler bare lige gøre hjemme, fordi de her computere der heroppe, de er ret spastiske alle sammen faktisk. Så må man jo tage tingene i egen hånd. Nå okay, men ja, vi er rigtig glade, og jeg synes, Selina, hun er et sødt menneske nogle gange. Ja, nogle gange. Men ja, vi klarer den. Hej, og det har været en hyggelig projekt, du er indtil da. Hej. Hej, Preben og Charlotte. Vi vil bare sige, at vi har haft en rigtig, rigtig god uge, og jeg synes faktisk, vi har lært meget om vores rettigheder, og vi arbejder helt vildt godt sammen. Og vi synes selv, at vi har fået lavet et godt produkt, så det håber vi også selv synes. Og at vi synes selv, at vi har gjort rigtig meget ud af det, fordi vi har været kreative, både inde på og ude på, hvis vi står sådan en lille en. Og at vi synes specielt, det her emne, det er et emne, man skal tage fat i sin lille. Ja, vi synes selv, at vi har arbejdet godt hele ugen, og vi har i hvert fald arbejdet godt sammen. Så vi håber, at I kan lide vores produkt, og vi glæder os meget til at vise det på mandag. Så godt. Men vi klarer det, PS. I er verdens bedste